Så hvad er det første, jeg ser, når jeg kommer ind? Det er, at Miss CSGO, det er fandme opdateret. Eller det er i gang med at opdatere. Så jeg tænker, vi skal lige finde ud af, hvad fanden det her er. Jeg tror, det er en ny operation, men jeg har været inde på markedet, og der er noget, der hedder Operation Broken Fang Premium Pass. Og så vidt jeg lige så søgte jeg på Agent. Det var ikke Agent. Sådan her. Agent. For helvede, skal lige sætte det til CSGO. 2 sekunder. Jeg satte det til... skal jeg søge igen. Jeg satte det til Agent. Og gæt hvad, jeg så nye handsker. Men... jeg føler også lige, at jeg så nye, hvad det hedder om... Agents. Men i hvert fald... what did you... nej, men i hvert fald, jeg er så nye handsker. Så jeg gjorde det, jeg søgte på. Gloves. Nå. Og så ser jeg det her. Jeg ser nye handsker. Så jeg går herind. Og så siger vi samling, og så siger vi, under operation, den er her ikke, hva? Hvad var den hed? Broken Fang? Skal vi helt herop? Ja, ja. Nej, det er agents. Vi prøver bare at søge på Broken Fang, Broken så. Broken Gloves. Det er sgu da lidt cool det her. Ny operation. Så jeg tænker, vi skal have skaffet os det pas, når vi kommer ind i CSGO her. Det var faktisk være sådan lidt lækkert. Men jeg ved ikke, om det er sådan noget, man skulle investere i de her gloves, men de falder i pris helt under, så. Men der var sådan nogen, der jeg synes, hvis vi lige prøver at gå ind på CSGO Stash her. Fordi jeg er jo ikke inde i spillet, så jeg kan ikke åbne den der... hvorfor? Nå, glossen er her. De her, de er sådan okay. Dem har de i hvert fald cool nok. Dem her, de minder mig om de der... hvad de var, ja, ikke så kreative. Dem har vi lidt set før. Dem her, de er fucking nice. Den her. Den har I lavet lige i kassen. De her to. De er jo faktisk være rimelig fucking nice her. Dem her, de kunne være sådan rimelig cool i forhold til Tiger Tooth med det her på. Men der er jeg. Ny glove. Skal vi prøve at kigge, hvad der er i den her kasse her. Glock Neo Noir. Det er sgu da nogle vold og fede skins, der er her. Der er nye collections også. Lad os ikke kigge på Age. Oh my god. Det er lige en eller anden for Payday eller sådan noget. Så er de bare sådan nogle masker på. What? Så en kondom på hovedet. Det er min, den der. Det er helt 100. Sådan en skal jeg have. Men det er for den gamle. Okay, det ser sgu rimelig fucking cool ud, det her. Men jeg er bange for, at til sidst ender det ikke med at være CS, fordi det her, det er sgu måske lidt futuristic. I hvert fald det her. Men ja. Nu må vi se. Oh my. Oh, Fate. Are you kidding me? Are you kidding me? En Orb Fate? What? Hvad sker der herinde? AK X-Ray. Det kunne I godt have gjort bedre. Det kunne de sgu godt. Fordi de der X-Ray skins, de er sgu ikke så fede. And... welcome to the... okay. Det ser sgu rimelig fucking dope ud, det her. Det gør det sgu. Men jeg tror, mit spil er færdigt med at opdatere, så jeg tænker bare, vi ses inden i CSGO. Der er også nye introer med åbne Counter-Strike. Hvor fuck skal du få det? Broken fan. Fang. Fuck, jeg er fan. Jeg er fang. Don't show again. Watch again. Look. Skal vi lige tage den en gang til. Så vi falder ned. Det er Aztec. Er Aztec tilbage? Jeg er fan. Jeg er fan. Ha! Det er sygt det her. Hvad så med Mirage? Ja, det blev remaked.
Okay, vi skal lige se her. Køb et pass. 12. Har jeg penge nok til det? Det håber vi. Hvis ikke vi har nok penge til det her, så er jeg fucked. Jeg havde nok penge. Let's go. Går til kassen. Brug genstand. Oh my god. Så har vi sgu lige det her. Jeg tænker, det har vi allerede equipped. Det ser fucking lækkert ud. Wow. Jeg er fan. Fuck, jeg er fan. Oh. Ej, man. You balance. Hvad er det her? Det er hvad vi kan få. 25 stjerner. Master Agent. Vi skal lige se, hvornår får vi sådan en. Kan vi se det? Get. Nå, så man lader dem få stjerner, så kan man selv bruge det. Wow. Okay. Stem mig selv. Ej, det kan jeg lide. Jeg er fan. Fuck, jeg er fan. Nå, lad os prøve at gøre noget her, sådan, så vi får nogle stjerner. Og der er flere uger. Mange uger er der her. Lad os bare lige autoklik. 16 uger, det er ligesom før. Det er 4 måneder. Fuck, hvor lækkert. Jeg tænker, lad os prøve det her. Hvad er det? Win rounds in broken thing. Opretter mission. Ah nej. Skal vi så spille? Ah nej, jeg skal ikke spille komp. Jeg skal ikke spille komp her. Win rounds in competitive engage. Ah nej. Frostbite. Ja, den havde vi set komme. Your balance, jeg har en stjerne. Lad os prøve det her. Win rounds in retakes. Der er retakes nu. Get round wins. Nå, vi skal bare vinde runder. Ej, det er sygt. Jeg kan godt lide, at de er legit bare kopieret. Det folk allerede havde lavet. Retake server. Altså, de har bare kopieret konceptet helt. Jeg tror endda, de har kopieret sådan server setup. 3 round wins, det bliver da rimelig easy, hvis de bare står FK. Det var en. Den der, jeg er bare M4, det kan jeg godt lide. Det er Bravo. Alpha Bravo, Charlie, Delta, Echo, Foxtrot, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad G er. Jeg kan ikke huske, hvad G er. G, det er, det er golf. Golf. Og så er det Hotel, og så er det India. Hotel India. Ja, nu. Jeg kunne engang have alt det der. Alpha Bravo. Ja, Alpha Bravo Delta. Alpha Bravo Charlie Delta, alt det der lort. Oh, nice job. Nice. Okay, så vandt vi endelig. Men jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke skifter side. Så har jeg 3 stjerner. Lad os se, hvad vi kan bruge 3 stjerner på. Numeration. Oh, så man kan egentlig bare spam kasser. Hvad er det? For jeg kunne faktisk egentlig godt tænke mig. Ej, jeg får bare et. Vi skal lige huske at se sådan skinsen her. Hvad koster en stjerne? 70 cent. Ha! Glem det. Men det er faktisk nogle okay skins, der er i den her. Eller. Nej. Lad os prøve sådan en sticker her. Use one star. Get reward. Hvad får vi? Jeg ved ikke. Det var godt på nogen måde. Godt tænke mig sådan en patch her. Use. Get rewarded. Jeg kan meget godt lide det her med, at man selv vælger nu. Det er fucking lækkert. Legendary Eagle. I guess. Fint nok.
Ja, ja. Fik vi det her. Jo, men jeg vil sige, mange tak, fordi I så med på den her video om den nye operation. Og så tænker jeg bare, at vi ses, når der kommer en næste uge. Det kan også være, at jeg laver nogen, hvor der er klar de her missioner. Ellers så lad GTA updaten kommer. Så er jeg på pletten og laver en livestream med det. Så jeg vil sige, mange tak, fordi I så med. Og hej hej.